Jeg vil læse et uddrag af en tekst, der hedder Den knuste glashånd. Han stod ensom og kold i Rosenhaven. En lille park beliggende på det centrale Frederiksberg efterladt af sin bedste legekammerat Michael. Drengen turde ikke gå hjem. Han var stukket af hjemmefra sammen med Michael næsten i det øjeblik, Larsen var kommet hjem til et ødelagt værksted. De havde befundet sig inde på drengens værelse, da det havde ringet på døren. De kunne høre Larsens spæge stemme og faderens kald. Frygten jævnede luften. Ilten kunne dårligt bane sig vej ned til lungernes søbund, hvor ildreceptorer stod udstrakte som ålegræs. Bladene på de få træer i Rosenhaven hang slap ned fra sine grene, udtømt for saft. Svovllugt fra hvide lakridsagtige hundeefterladenskaber efterladt af velhavende Frederiksbergfruer satte sig i drengens næse. Han følte sig usikker og bange ved synet af forbipasserende. Han skælvede og frygtede at blive genkendt af en nabo, eller være endnu af en ven til familien. Den mælkeblege dreng undveg de blikke, der søgte ham. Det gjorde ondt i hans hvalpemave, og blandt edensk flora og hvide ekskrementer blev drengen opløst af et svine had, der skal lunser af hjertet. Hans tanker rasede synkron til den nedstigende sol, der farvelagde himlen i lilla nuancer. Han ville skære hovederne af roserne i det kvadratiske bede og trampe dem ihjel. Tak skal I have. Jeg har lavet noget musik til, som jo lige skal. Hun sidder der. Der sidder hun. Helt i sin helhed på tennisbanen i mørket. Med en finesse som en egyptisk prinsesse bakser hun med sit snørebånd. Jeg vugger mig straks og tilbyder min hånd. Hun smiler og kigger op. Mens mit hjerte tager et ekstra hop, nyder af situationen. Og hvordan kjolen smyrer sig om hendes krop. Hendes duft, hendes hår og de øjne, den mund. Sund, smuk, sexet, jeg forhekset, ramt, skram, bange, forvandlet til en blævende pubertetsbums på næsen af en håbløs gammeldags romantiker, der i sin fritid er tantrikker. Med hendes hånd i hånden og sug i maven, dropper jeg min indre fucker, selvom jeg ikke er ansvaret sokker. Og galant med kant kommer vi op at stå, hvor jeg nu kan se hendes øjne er lysende blå. Hun står der. Der står hun. Helt i sin helhed. Bedårende. Ultimativ. Fuld af liv. Og lidt småstiv. Stråler hun som en stjerne i natten. Med blanke øjne og en bums på næsen, er det lige der, jeg bliver ramt af hendes kærlige væsen. Og jeg slipper mit tag og lukker lys ind i mit sind, og får et eventyrsflip, der sender mig ud på et kærlighedstrip. Ja. Hvad skete der her? Det lå at tage Kenya på. Mark my work. Der er mange. Jeg ved ikke, der er lyd på.
Er der nogen, der vil have en dæksamling? Ja, tak. Åh, ja. Her er ham, der går. Han er ikke for nu rejser bagfra. Der er ikke nogen bagfra. Ja, det virker sgu. Ja, det virker sgu. Skal der tage noget? Hvad? Peter, hvad synes du, skal der tage noget? Det er fint. Det er fint, så lader vi køre. Sorry for alt det her venteri, men altså, vi er heller ikke klar nu, så I skal bare lige vente 2 minutter. Så. Skal vi høre noget musik imens? Så venter vi bare på P. Jensens ekstreme poplyde kode her. Så poplyde. Digte. Lyrik undergrund. Nørrebro. Så tag Nørrebro. Virkelig underground det her. Super hyggeligt. Så er der lyd igen, man. For sat. Nu begynder der lige noget. Yeah! Yeah! Så skal vi klare med nogle digte. Okay, så kører jeg. Jeg har taget nogle digter med til jer, og det er skrevet. De her, de er kun skrevet her til i dag, altså til nålen her. 2014, nålen digte, ikke? Så det er 15, og jeg starter med digt nummer 1. Ja. Jeg er M. Madsen. Derfor hedder jeg M. Madsen, ikke? Okay, nu kommer vi en digte her. Okay, så kom så her. Jo, der er lyd. Jeg skal lige have den. Der skal lige være god. Vi skal lige lukke øjnene. Frødende. Fræsende. Spyttende. Hakkende. Hoppende. Funky kugle på vej til Dubai. Nye marker, nye muligheder. En iværksætter på en enhjulet cykel svinger rundt i gaden. Fra side til side. Fritidsbaron laver punk. Hans mor laver funk. Naboen spiller indie på banjo. Jamaicai lytter til Skrillex. Farmor står i spagat. En due flyver igennem et vindue. Oldemor på Facebook. Kassedamer er på Tinder. Giraffen køber mad i Irma. Overklasseløjet handler Hjalte. Hård banan går i split. Danser som en skoldet abe. Ned ad Frederiksberg Allé. Basim vinder Melodi Grand Prix, mens vi andre på YouTube er ligeglade. Frødende journalist snakker om sig selv, mens hans kort bliver lenset på en champagnebar. Vabbehar, cocktailbar. Biograf går konkurs, mens butikken sælger harddiske som varm brød. Elle Belle, lad mig fortælle, du har en delle. Så har vi dæk nummer 2 her. Varm luft, forsvundne fly, forår på vej, himmelstrøg. Mand uden noget at sige, tanketorsk. Mærskmedarbejder som crossfitter. Webdesigner som drømmer om at være gardner. Gardner som vil spille spansk guitar. Fluesmækker rammer en ged i røven. En kok som skriver digte i sin kaffepause. Embedsmand går til ridning og passer sin espressomaskine. Sulten fisker vil spise en stor bøf. Kludetæppe af en befolkning. Legatrytter og en balletdanser. En regnmaskine som ikke virker. Støj på linjen. Fed røv, gule tænder, lakrids, sorte tænder. Ja. Sorte tænder. Okay. Jeg tager sgu lige dæk nummer 3 her. Thorning Grilles. Simon og Anne rejser til Fuerteventura, Bjørn til Dubai, Peter til Sydafrika, Anders vinder en Oscar, Søren tager til New York, fucking CD, AA i Rumænien, Stoffer i Thailand, Camilla i Ram, andre på Paris, men Carlsberg i hånden, den store skønhed, slår for jagten, Krim er besat, og skal til valg,
Der er ikke flere granatæbleshots på Amigo Bar. Røgfyldt bar på under 40 kvadratmeter. Funkadelic på YouTube. Asger Jon på SMK. VM i Rio. Goldman Sachs har overtaget magten. Ding dong, dynamelygte. Dansk Folkeparti laver en ny app over for børn. De skal være landets største parti. Undergrænsrock larmer udenom P3's lorteradio. Bonke Uffe laver et nyt band. Zambia er det nye sted at lave et reklamebureau. Hvis du gør det, bliver du rig. Tekster her. Mine fucking tekster her. Ja, ja. Ja. Okay, så tager jeg herude. Sidder på en bar med alkohol i blodet. Han har lige fået et legat. Hun giver ham et kompliment. Han tager det som et angreb. De skændes. Hun synes ikke, hun får opmærksomhed nok. Snakker med sine venner om musik og fodbold. Hun vil hellere snakke om følelser og fremtidsplaner. Karriere. Bartenderen giver en Karner Branca-shot. Tasken bliver stjålet. Der var heldigvis ikke noget i den, udover en Irma-bong. Ny lejlighed. Den skal bare lige have en kærlig hånd. Ligger på Islands Brygge. Udluftning skal lige fixes. Gulvet skal lige have en tur. Vaskemaskinen skal lige smides ud. Nye lampeskærme og skabslåner skal lige have spark i røven. Lort, lort, bræk, bræk, tis, tis, blod, blod, fisk, fisk, giraf, giraf, hørfrø, hørfrø, græskar, lommeuld, bulgur, bulgur, togesnak, marmelademadder, kaos og vindmøller. Ja, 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 ja. Peter, han spiller P. Jensen der. Sammen i to år, ikke kærester, taler ikke sammen. Taler ikke sammen. Sammen med andre, tager spandevis og kog. Tager spandevis og kog, fatter ikke, hvorfor du er sammen. Også sammen med andre, snakker ikke om det. Han er fra Belgien, hun er på Lolland. Spiser kun majs og ris hele ugen. Hun ryger en masse mentolsmøger. Ingen anden læser aviser, ser tv eller hører radio. På vej til Sydamerika. Med en svejserkniv i baglommen. Udluftning klokken 7, tysker stil. Spiller med systemet, glatnakket taktik, alt organiseret og struktureret, tjekker hele tiden for at billboard, indspiller kopier om aftenen kl. 23, sommerhus på Bornholm, profil på Elite Daters, elsker Dylan og Lou Reed, spiller selv musik som YouTube. Nolan, hvem har spist spidskålen? Vigterspiger laver flikflak med en jordbærtærte i hånd. Tai Tagal spiller på Premier Vader Festival 2014, ligesom Neutral Mint Hotel. Playlisten er fyldt med gammel dansk oldschool pop, laidback rock casino, Henrik Strube, Henning Stærk, Blast, Bifrost og Nils. Kun kan USA's historie uden ad, men kan ikke sin egen. Powercoachen, NLP-master, trantra-ekspert, 3D-master i fritiden, digter til enhver event, taler når andre går i stå. Han vil aldrig spise kød. Så vil han hellere spise en lort. Han vil aldrig spise kød. Så vil han hellere spise en lort. Og sagde mig heller ikke stille op i tv-show. Så vil han hellere have en stor skattegæld. Læser på lektien. Læser på lektien. Velvet Underground, Suitcase Ramon, CBGB, Max Kansas City. Studie 54, Warhol, Bowie og Stones, masser af idéer til sin egen nu funk-karriere. Nu drikker han 4 dåsebajer og går i Lidl efter flere. Klokken har lige slået 16. Gamle mænd, ældresagen. Sygdom truer det gode liv. Husk at drikke vand og spise friske grøntsager. Fri plejehjemsvalg i EU. Din borgerpligt at kende dine egne rettigheder. Er du træt af dit job, sit op, find et nyt. Eller find på dit eget kaos. Bliv din egen boss. Lav dit eget kalypso-band. Yeah! Også selvom du ikke kan danse. Alt er muligt. Pop, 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 pop. Ready or not? Ready or not? Ready or not? Oprøret kommer for dig selv. Ører dit afgud. Succes måles ikke i penge. Men i energi. Hvad er værdierne? Åh...
ægteskabet, børn, bil, ferien, huset, bilen, funktionsopsparing, infofundering, info, forsikring. HTML5, CS3, Samsung 4, rød eller blå pile. Ryanair eller EasyJet, hvad vælger du? Der går i forvejen, Meister. Varmeste måned i mands midte. Varmeste varts måned i mands midte. Klima i opløsning. Bevidst om folkesundhed. Globalt samfund uden mål og retning. Det ulmer. Det ulmer. Det svitser. Det steger. Det koger over. Rødglødende vand. Opkogt over hans idéforladthed. Havskum. Himmelsbøj. Hestehoveder. Mandefødder. Mange kanin løber mod skovhytte med alkohol i blodet. Spiser saltstænger og peanuts. Med selvfart åbner mange kanin en bar på Vesterbro.